Med mindre du simpelthen er stærk som en bjørn, så vil jeg anbefale, at du virkelig overvejer, hvad du putter i din rygsæk. Fordi de kilo, du har på ryggen, ja, dem skal du altså have med fra sted til sted, så det er ret afgørende, hvor meget du har på ryggen. Jeg har virkelig prøvet at holde mit ned på et minimum. Jeg har varmt tøj med til om aftenen, eller hvis det bliver koldt, når jeg vandrer, altså lange bukser og fleecetrøjer. Langærmet sådan en lidt løbe, langærmet løbeundertrøje, ekstra sokker, det er virkelig godt. Det er altid godt at kunne få tørre strømper på. Så er regntøj med, regnslag til rygsækken og regnjakke, og så har jeg en poncho. Jeg har fundet sådan nogle festival ponchos, som jeg har givet 5 kroner for, og de vejer ikke noget, og de er gode lige at smide ud over det hele, hvis der lige kommer en byge. Det er de rigtig gode til. Så har jeg selvfølgelig toiletsager med, og igen, prøv at holde det på et minimum. Her har jeg alle mine toiletsager. Solcreme og solbriller, bøllehat, kan varmt anbefales. Når man går tæt på vandet hele tiden, så er det rart at have bøllehat eller solbriller på. Jeg har lige fundet sådan en lille førstehjælpskasse her, bare lige hvis jeg får brug for et stykke plaster eller noget compete eller et eller andet, det har jeg her i. Så har jeg selvfølgelig badetøj med, fordi jeg går så tæt på vandet, så det er oplagt at have badetøj med. Og der har jeg bare sådan et lille vandrehåndklæde med, som fylder ingenting, men som tørrer rigtig let. Et par ekstra sko til om aftenen, en lille tekniktaske her til lader til telefon og sådan nogle ting, jeg lige har her i. Og toiletpapir selvfølgelig. Jeg har taget en lille affaldspose med, så jeg også tager papiret med, når jeg har været på toilettet. Jeg bryder mig altså ikke om alle de der steder ude i naturen, hvor der ligger toiletpapir. Jeg synes, man kan lige så godt tage det med sig. Og det, der så rent faktisk vejer og fylder mest, det er så madpakken. Og det er ikke bare, fordi jeg spiser rigtig meget. Det er simpelthen, fordi der skal nogle kalorier til i løbet af dagen. Jeg har rigtig madpakke med, som jeg smører om morgenen. Inden jeg tager afsted, tager jeg det med. Men så har jeg også lidt snackpose med her med mandler og lidt tranebær. Det er lidt forskelligt, hvad jeg putter i der. Men det er godt lige at have lidt nødder at gå og gnask i. Chokolade og kiks og bananer. Rigtig, rigtig godt. Og så har jeg 2 liter vand med. Og når det er rigtig varmt, så er 2 liter vand faktisk én gang nok. Men så fylder jeg op, når jeg kommer gennem byerne. Så det er, hvad jeg har i min rygsække. Det er alt det her, jeg bruger de her 4 dage, jeg er på tur. Og hvis jeg skulle have mere med, så ville det simpelthen være ligunderlag i sovepose, så jeg kunne bo i shelter. Men det har jeg valgt ikke at gøre på den her tur. Så rent faktisk er det jo imponerende, at alt det, der ligger her, det er, hvad man kan klare sig med på 4 dage.